Hej med jer. Mit navn er Marianne, og jeg har glædet mig rigtig meget til at præsentere jer for Epræ. Og Epræ er jo den her nye teknologi inden for hårpleje, den nye generation af en båndbilder, som virkelig kan skabe vilde resultater skabt på videnskab. Erik Presley, som er grundlæggeren, har tilbage for 10 år siden skabt hele båndbilder-kategorien. Og nu har han simpelthen lavet en ny formel, som han beskriver som sin hidtil bedste opfindelse. Epræ er simpelthen lavet til at reparere svovlbindingerne inde i håret. Det kan simpelthen reparere det mest beskadigede hår og skader, som håret har fået fra kemi, fra varmeredskaber og større miljøpåvirkninger. Så her kan vi virkelig få håret tilbage til sin sundeste tilstand, få et langt stærkere hår, et sundere hår, et hår, der skinner mere glansfuldt, og så også et hår, som har færre skader og langt mindre krus. Epræ er et simpelt system. Erik har simpelthen tænkt, at vi skal gøre det her nu til et langt nemmere og et mere simpelt produkt, så vi kan reparere, og det er nemt for os at bruge i vores hverdag. Både som frisør og stylist, men også som forbruger derhjemme. Så det, der simpelthen findes i Epræ, det er et salonprodukt, som man bruger ned i sin kemi. Så pump alt efter, hvor meget man skal bruge. Så til 30 gram ren farve, 30 gram ren afblandingspulver, 30 gram ren keratincreme, hvis man laver udglatningsbehandlinger, eller 30 gram ren neutralisering, så bruger man simpelthen de her 2 pump ned i. Det er det eneste step, der er, så der er ikke noget step 2. Så samtidig med, man bruger og udsætter håret for den her kemiske behandling, så reparerer man virkelig i dybden. Så kunden når slet ikke at mærke, at håret har været igennem den her større behandling, og i rigtig mange tilfælde kan kunden faktisk efterfølgende have et stærkere hår, end det hun kom med, før I gik i gang med jeres behandling. Så One Step System er en reparation af en båndbilder, så kun det her ene produkt ned i jeres farve osv. Så er der et produkt, som kunden kan købe med hjem, et HomeKit. Og i det her HomeKit, der får man den her sprayflaske, og så får man sådan et refilsæt med her, hvor der er 2 ampuller i. Og når man skal bruge det her derhjemme, så hælder man en ampul ned i den her vandflaske, fylder vand op til stregen, man kan se her, ryster produktet sammen, og det eneste man så skal, det er at spraye det her på tørt hår. Man får sådan en meget fin forstøvende fordeling af det her produkt, og fugter håret fint igennem med den her forstøvning og det her revolutionerende produkt, og så håret bliver mættet, og så skal man lade den sidde i minimum 10 minutter. Man må gerne lade den sidde længere. Det er bygget op på et flydende molekyle, så det arbejder videre og videre. Så har man mulighed for at gå rundt med det lidt længere, eller vælger for eksempel at spraye det her på, når man kommer hjem fra arbejde, man ved, at måske man skal til træning senere, eller i bad om aftenen, så endelig spray det på håret, gå rundt med det, og så efterfølgende, det eneste man så gør, det er at gå ind i badet og vaske sit hår med den anbefalede shampoo og conditioner, man har. Så simpelt er det, og det gør jo også, at i en travl hverdag, så er det langt nemmere at få det gjort, fordi man ikke først skal ind og vaske håret, ud af badet og fordele produktet, lade det sidde og efterfølgende tilbage i badet igen. Så det her skal simpelthen bare på det tørre hår fordeles rigtig godt, og så minimum 10 minutter. Det, der også er super unikt ved Epræ, det er, at det er bygget op på det her flydende molekyle i stedet for et fast molekyle. Så det gør, at den her reparation kommer dybere ind i håret, og det gør simpelthen også, at den fortsætter med at reparere selv efter håret er tørt. Så man mærker en effekt af et stærkere hår, men også et blødere og mere smidigt hår
allerede efter første gang, man bruger det her produkt. I salonen putter man selvfølgelig det her ned i sin farve. Er man nu i gang med at lave en refleksbehandling, så er der selvfølgelig noget hår indimellem, der ikke får et præ ned i farven eller ned i afblejningen. Og så kan man vælge at bruge det her produkt også lige at spraye på de spidser indimellem, der ikke har fået farven. Ellers så vil jeg selvfølgelig klart anbefale at bruge det her ned i en glossing eller en toning, hvis kunden skal have det henover bagefter. Så får hele håret også den her épres fordelt, og man får repareret hvert eneste hårstrå. Når kunden så køber det her HomeKit med hjem, så køber hun det her første gang, men efterfølgende har hun også mulighed for bare at købe de her refiler, fordi så kan man sige, at hun har jo selve vandflasken og vandforstøveren her, så kommer hun simpelthen bare ned og køber de her refiler efterfølgende. I sådan en ampul her, hvor der jo simpelthen ligger 2 i de her refiler, der har man til cirka 4 til 6 behandlinger. Og når man bruger det her produkt derhjemme, så anbefaler vi, at man bruger det cirka hver 7. dag, altså 1 gang om ugen. Er håret meget, meget slidt, spaltet og beskadiget, så vil jeg anbefale ved det første sæt, man køber, at man bruger det 1 til 2 gange om ugen, for at komme endnu bedre i gang med at få repareret alle de her svovlbindinger ind i håret. Så 1 gang om ugen, så det vil sige, i sådan et sæt med 2 ampuller, så har man til cirka 2 til 3 måneder. Og det, der så også er mega unikt ved épres, som den første og eneste båndbælter, der er i verden, det er, at den er syrefri, altså acid-free. Og det betyder egentlig, at den ikke hæmmer pH-værdien på vores kemiske behandling. Det er utrolig vigtigt, fordi at når vi står med vores kemi, så skal den jo levere. Den skal jo kunne lysne, hvis det er en afblejning. Og den skal også kunne gøre det med de her lavere bejser, og den skal også kunne gøre det i en forholdsvis inden for kort tid. Så når I arbejder med épres ned i jeres farve eller afblejninger, så får de den mest intense farve. De får en lysning, der stadigvæk lysner og performer perfekt, også inden for den tid, I er vant til. Så der skal ikke sættes mere tid af i indvirkningstiden, og I skal heller ikke begynde at regulere jeres bejser. Så den her performer fuldt ud, og det der simpelthen sker, det er, når vi udsætter håret i den her kemiske behandling, så sker der det, at vi knækker flere af de her svovlbindinger ind i håret. Forestil jer de her stiger ind i håret jo med de her trin, og det er svovlbindingerne. Og når det så bliver udsat for de her større kemiske behandlinger med de her højere pH-værdier, ja, så knækker vi flere af de her trin. Det der så sker, når vi har épres ned i vores kemi, det er, at inden farven er skyllet ud igen, så har den simpelthen nået at reparere størstedelen af de her svovlbindinger igen, så kunden når slet ikke at mærke, at håret har været udsat for den her større kemiske behandling. Så den kan simpelthen lænke dem sammen igen og få håret tilbage til den her langt sundere tilstand. Og det her er jo mega unikt og et kæmpe værktøj til alle frisører, så man kan være langt mere kreativ og opnå nogle langt smukkere resultater, og selv på et hår, som man måske indimellem tænker, at tør jeg egentlig at udsætte det for en større kemiske behandling. Får I nu kunden også til at forstå den her forståelse af at reparere videre derhjemme, så får I jo også efterfølgende et langt bedre hår ind, og specielt også hvis kunden derhjemme udsætter håret for varmeredskaber, bruger stylingredskaber, og selvfølgelig også går meget ude i UV osv. Så anbefal jeres kunder at få det her gjort derhjemme. I får et smukkere hår, og I har et langt bedre hår at fortsætte med at arbejde på og lave smukke, glansfulde farver på efterfølgende. Så vil jeg simpelthen bare ønske jer held og lykke med épres, og det er et vegansk produkt. I kan anbefale det her til alle, og anbefale selvfølgelig også at bruge det her i de her kemiske behandlinger, både når det gælder permanenter og farver og de her keratinbehandlinger.
Kunne I stå med kunder, som også bruger extensions i håret? Hvis det er et naturhår, så vil de også mærke vilde resultater, når de bruger det her produkt på det her extensionshår, så det virkelig kommer til at se langt sundere og stærkere ud. Tænk Epres som den her vidunderprodukt, hvor vi virkelig kan skabe en lynlås på håret. Vi kan virkelig forhindre håret i at blive spaltet og tørt, og de får et hår, der kun kan blive stærkere, og også måske til at vokse sig længere. Så Epres er virkelig skabt til alle os, som ønsker at lave smukke resultater på kunderne ned i vores kemi, men også til at kunden med et simpelt system kan reparere håret derhjemme. Husk, at vi har de her folder, som I altid kan sende med kunderne hjem. Det er beskrevet sådan meget forbrugervenligt, og her kan de læse om egenskaberne, anvendelse og virkning af det her produkt, og selvfølgelig også herom stepsene til, hvordan de bruger det. Så husk endelig at få den her med kunden hjem, og når man er forhandler af det her produkt, så vil man også få en sådan mere teknisk manual sendt med ud, hvor I kan læse endnu mere om, hvad Epres kan, og hvordan I bruger det, og hvad der er unikt, og sådan beskrevet lidt mere om de her patenterede former, der er i produktet. Så håber, at du blev klogere, håber, du vil med på rejsen, og jeg ønsker jer alt held og lykke med Epres. Tak fordi I kiggede med.